Goddag og velkommen til Jehovas Vidne-tidene. I dag der vil jeg gerne fortælle om nogle af de regulationer, som det kristne ministerium har lavet. Før i tiden, der var det jo sådan, at du måtte ikke slå ihjel. Så hvis din nabo var kommet til at jogge på din hund, du måtte ikke slå ihjel dengang, undskyld mig. Men nu må du faktisk heller ikke blive vred, så du skal bare vende den anden kind til. Så hvis din nabo han jogger på din hund, så skal du tilgive ham, og du skal elske ham, fordi han er din næste. Så du skal give ham et kys på kinden, eller? Det behøver du måske ikke, men du skal i hvert fald, du må i hvert fald ikke dræbe ham eller blive sur på ham. Du skal tilgive ham og vise ham næstekærlighed. Så hvordan viser du ligesom andre, at du har gjort nogle gode ting? Kan du flexe det? Nej, det må vi ikke. En af de nye regulationer, som vi har lavet, det er, at det kan godt være, at du er en god kristen. Det kan godt være, at du laver nogle fantastisk gode gerninger, at du viser masser af næstekærlighed. Men du må ikke flex. Det vil sige, at alt det du gør, det skal du gøre for Guds skyld, så du skal ikke... Du skal simpelthen ikke gå under blære med det, du gør. Du skal ikke gøre det for andres menneskers skyld, eller for, hvad kan man sige, berømtheds skyld. Du skal gøre det for Guds skyld. Du gør det for Guds skyld. Du skal ikke gøre det fordi, at få lidt af det ene eller det andet af de forskellige mennesker under dig. Så hvis du laver en god kage, så er det bare ærgerligt? Du skal i hvert fald ikke, dele for meget ud af den, hvis man kan sige sådan.